Så skal vi i gang med at lave vores lille undervisningssite. Vi gør det jo på Googles hjemmeside generator, som hedder Google Sites. Så det første jeg gør, det er at logge ind på min Google-konto. Hvis jeg kan huske min kode. Det har været en lang sommerferie. Nu er jeg logget ind som brugeren Ole, og nu vil jeg gerne derover, hvor jeg kan lave en hjemmeside. Så nu trykker jeg herop, den hedder sites.google.com. Nu kommer jeg ind her, hvor jeg kan oprette en ny side. Som man kan se, så har jeg allerede nogle sider liggende. Men i dag vil jeg gerne lave en ny. Så jeg trykker opret. Herinde der kan jeg så vælge enten en tom skabelon, som jeg gør lige om lidt. Jeg kunne også gå herind under, hvor der ligger nogle forskellige forslag til og forskellige skabeloner i forvejen til hvordan man kan lave forskellige typer sider. Men i dag vil jeg bare lave en tom side, og så vil jeg selv bygge den op efterhånden. Så jeg trykker her på tom. Så skal jeg give min side et navn. Det skal handle om havkapsejladsen One Day Globe i dag. Så jeg ser One Day Globe. Den ved jeg tilfældigvis, at den adresse den er optaget. Så jeg prøver at kalde den One Day Globe. Og så så et eksempel bagefter. Nu håber jeg, at den er ledig, den adresse. Så går jeg videre, og her kan jeg vælge et tema. Det er jo en barsk havkapsejlads, vi skal til at se på. Den foregår nede i Ishavet, blandt andet, hvor der flyder isbjerge rundt. Så jeg vælger det her tema, som hedder isbjerge. Det er simpelthen designet på siden, hvordan skal det se ud, hvilke farvetemaer skal der bruges, hvilken stemning skal der være på siden. Der er mange forskellige. De er ikke så avancerede, der er sådan forholdsvis simple designs, men der er alligevel mange forskellige at vælge mellem. Jeg vælger isbjerget. Herinde kan jeg vælge flere forskellige muligheder, men jeg er godt tilfreds med det, jeg har. Hernede skal jeg skrive de her kryptiske bogstaver for at være sikker på, at jeg ikke er en tilfældig robot, der sidder ude og bare prøver på at oprette sider i vildskab. Så det taster ind, og så håber jeg på, at jeg har gjort alting rigtigt. Jeg håber på, at resten er ledig. Det var den sørme. Nu har jeg oprettet min site, min side, og startsiden har den adresse, der står heroppe, sites.google.com/site/OneDayGlobe eksempel. Det er en lidt lang side at huske, så der kan man selvfølgelig godt tænke i at vælge noget, der er til at huske, i hvert fald her på det sidste. Men nu har jeg i hvert fald oprettet min side, og så skal I prøve at gøre det samme, og så går vi videre i næste step.